Udstiller I sammen der, Jonas? Jamen, Jonas og mig, vi udstiller sammen af flere grunde. Vi har tidligere lavet udstillinger sammen. Størstedelen på Sjælland, men det har været sådan, at Jonas og mig har jo nærmest fulgt hinanden. Vi blev optaget samtidig på Kunstakademiet. Og har derfra haft den her, hvad kan man sige, sådan pingpong igennem, igennem vores kunstneriske karriere. Hvor gammel er I? Jeg er 76, og Jonas er også 76, mener jeg. Okay. Vi er meget tæt på at være sammen med dig. Jeg mener også, Jonas er 76. Ja. Men vi har begge to det her. I kan godt lide glade farver, kan jeg se. Jamen det kan vi, men vi er også begge to. Vi er meget inspireret af det surreale. Og hvad kan man sige, sådan det funky og det, altså, sådan det ubestemte. Hvem er klogere i jeres billede? Det er alle. Okay. Det er alt fra... Herre fru Hansen? Jamen det er alle typer. Jeg vil sige, folk der har god kunstsmag, de køber som regel vores ting. Okay. Jamen det spænder meget bredt. Altså vi har begge to et hav af større udsmykningsopgaver bag os. Har jamen deltaget i vidt og bredt. Og jeg tror både Jonas og mig har den der, at hvad kan man sige, til trods for at vi er, hvor vi er i vores kunstneriske karriere, så er der ingen af os, der føler os for fine eller for du ved sådan for ophøjet til ligesom at prøve at hoppe ud af den der akademiske ramme og give den gas for at give den gas, ja. Og for at give hvad hedder det, beskuerne den her ultimative sjove oplevelse af at gå ud og kigge på kunst. Ja. Det er jo ikke billeder, man ser hver dag, eller malerier, man ser hver dag. Nej, det er det ikke. Det er, hvad kan man sige? Vi prøver også at bryde de traditionelle rammer for, hvordan billedet ser. Hvad kan man sige? Det gør alle billedkunstnere. Men Jonas og mig, vi har den der sådan meget, hvad kan man sige, tidstypiske og i nuet tilgang til det, vi arbejder med. Vi prøver ligesom, altså det er lidt ligesom en forsker, der prøver at komme på noget nyt, og der er Jonas og mig også. Altså vi er på en opdagelsesrejse, og det er en del har vi af været siden akademiet. Altså det er som et lægestudie. Du bliver aldrig færdig som billedkunstner. Tak.